Altså, vi har jo mange år haft fokus på, at vi meget gerne vil styrke børnenes læsehastighed. Og derfor har vi så valgt at sige, at FunFree, det må være det, vi vælger at bruge i vores udskoling. Vi har lavet lidt forsøg med det, og det har faktisk givet nogle helt fantastiske resultater, som har gjort, at vi tænker, at det må vi bruge fremad.